Today your task is to steal a helicopter from Judaria and bring it on my house. You also face some trouble there, so be alert. It is your advance payment for this task. Eliminate all enemies and stole a helicopter. Vi har et bøssepoliti, under min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktatormætte kan integrere. Holder min fætter, de taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så holder de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, under min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knipper den nu. Vi har bæller højt, vi har nordvest. Bøsserne kan ikke gøre, når vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Vi fætter, de har travlt. Vi har et bøssepoliti, under min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille diktatormætte kan integrere. Holder min fætter, de taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, under min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knipper den nu. Vi har bæller højt, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De lander de danske svin har ikke forstået. Vi fætter de har siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, under min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knipper den nu. Vi har bæller højt, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Vi fætter, de har travlt. Vi har et bøssepoliti, under min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktatormætte kan integrere. Holder min fætter, de taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, under min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knipper den nu. Vi har bæller højt, vi har nordvest. Bøsserne Excellent work. Here is your reward. Come after some time. I'll give you a new task.